Okay, er I 3 og 3? Forvent med at tage kitlen på. Forvent lidt. Forvent med at tage kitlen på. Og nu prøver vi simpelthen sådan, at der er en, der skal være den demente eller den ældre, der har brug for hjælp, og så er en, der er plejeren. Ja. Og så kan I have en tredje person og lidt observatør. Er I sådan 3 og 3? Det mangler en observatør. Spiller jeg 2 sange, fordi det vi snakker om, det er jo, at nogle er det sådan en opspændt situation, nogle er det sådan en fuldstændig, det modsatte. Så jeg prøver at spille 2 sange. Den ene sang er sådan en, der er sådan lidt, nu får vi lidt liv ind, og den anden er en, der prøver at skabe et ro. Så prøver jeg, og så den, der skal være den demente eller den ældre, kan jeg prøve at veksle mellem de 2. Det der med at være sådan lidt uroligt. Og med at være sådan, der bare slet ikke rigtig vil noget som helst, bare 32. Og så kan I prøve at se, hvordan den ene sang og den anden sang virker. Skal vi bare prøve? Og I må meget gerne synge med, fordi nogle sange, jeg tænker, der er kæmpe. I hører mig. Og I skal bruge sang og ikke ord, så vi bare skal snakke. Og ikke. Nu skal vi gå til. Hvor I kan være. Det er værd. Lad os lægge det stole lidt, så I kan komme lidt til. Er der nogen, der har en lille observation, de gerne vil dele med gruppen? Altså Christian skuespiller. Ja, det er det der. Så kunne I være forskel på en melodi, der er lidt mere go i, og en, der er mere rolig. Men nogen kan ikke forskel på det? Altså nogle gange er det godt at få også i stressen. Hvis jeg kan bevægelse også. Ja, der er lidt bevægelse i, det giver også lidt ro. Man kan slet lade være med at følge med.
Nej. Igen det der med, at bevægelsen i musikken ligesom tager en med. Kunne jeg også mærke, Men også, hvor du egentlig sådan lige bevæger mig lidt, så kommer jeg ind i stedet. Så du sad jo egentlig og ville ikke være med i det, og påklage det. Ja, hvad siger observatøren? Og så begyndte hun sådan ligesom at få lidt rytme i krøkken der, ikke også? Så glæder hun ligesom med, og så kom armen i skjorten. Vi laver et lille forsøg. Vi prøver lige at tage skjorten af, så kan den anden lige prøve det. Så prøver vi lige i starten at gøre det uden musik. Så det første lige minuts tid, prøv bare at arbejde med jeres demente patient. Sådan er min ven. Det er ikke, kan se sådan her, så vi sejler op over. Det kan man ikke noget. Altså, det hører ligesom med. Ja. Det er netop det. Ja. At vi får noget foræret. Og det må være noget med det her meget tidligt, at vi alle sammen føler med, at det er naturligt at blive berørt ved at blive berørt. Altså at have bevægelse og have berøring sammen med bevægelse. Altså det er naturligt for os sådan helt dybsiddende, men vi mister den der naturlighed i det gennem det voksne liv, og så skal vi på en måde få den tilbage igen i plejen, tænker jeg. Ja. Men så tæt som der Ole Fejl, hun var på den demente der, og det der hele lidt på puslebordssagtigt, det tænker jeg, det er en vildt grænseoverskridende forhold og bare kaste sig sådan. Ja. Ja, hvor altså kom så tæt på, som de to var. Ja, det er Men jeg sætter lige sådan der med vask, og tænker på, om altså sådan en vaskesituation, at man så har lærer ved at gøre det, fordi sådan decideret at stå sådan her på. Altså, ja, det var det. Ja, men det er jo helt lige så tæt, hun kommer på. Ja, hun gør det, altså hun er fuldstændig konkurrent med sig selv, at hun gør det ikke. Altså det er naturligt for hende at gøre det, ikke? Ja, og derfor kan hun gøre det. Hvis ikke det var naturligt for hende, så ville det ikke fungere. Men jeg tænker på, at vi skal tage en vaskesituation, nu synes jeg, hvor vi faktisk prøver det lidt. Altså jeg tænker, at vi kender hinanden så godt, at... det tror jeg godt, hvilken situation? Altså det var ikke sikkert, at du ville gøre det. Det kan jo gøre, at jeg ved sådan set bare, okay. Så går I samme grupper. Jeg synes bare, I bliver grupperne. Så er I fast. Man har sin gang, som fangen på en lyse gerne med. Blot til en sindelige sang imellem vind og sø. Et bruser varme vej i nat og stjerneskær. Min tanke går til dig, du er mig evig nær. Der sad to katte på et bord. Så sagde min at høre min ven. Og da de så var kravlet ned, skulle vi ikke kravle og så kravlede
oplevelse. Hvordan var det at blive vasket? Hvordan var det at vaske? Hvordan observatøren der så bevægelsesmønster og kontakt? Sådan nogle ting. Jeg kunne godt tænke mig at høre noget. Jeg hører fra alle tre, både en, der blev vasket, en, der prøvede at vaske, og en, der har observeret hjertet. Jeg kunne tydeligt fornemme, at den første spil, der var mere rolig. Den slapper ved bordet mere større til. Ja. Altså, hun kunne godt lide, at den er hurtig, når hun skulle ned ad ryggen. Det var egentlig okay. Så det kan godt være nogen. Ja, det er fuldt egentlig, ja. Ja, hvad ellers? Er nogen, der har... Jamen, jeg tænker også det der med, at man bliver jo stimuleret på hele kroppen. Altså selvom musikken den kører, og det bliver vasket, så får du jo egentlig den der beroligende af at blive rørt. Altså, ja, men det er sådan helt per automatik. Og så man lige have den der opmærksomhed på den ene, der er virkelig sådan spænding ved det, måske det løser sig lidt. Ja. Så observerede du det? Ja. Ja. Var det på den rolige sang? Ja, rolig, og sådan den der høje tempo, og når det kommer op til armen, så begynder jeg sådan. Ja, at der godt var lidt sjov og lidt leg med, at det også kan løsne op på noget. Ja. Ligesom, da jeg var praktik på sådan en AGO, så prøvede hun at bruge mig på neurologisk afdeling, dem der har hjerneskab. Og så hun er sådan, her den der ADN sammen med patienten, hvor han har meget stivhed i krop om morgenen der, hvor man kunne ikke rigtig løse sig. Så hun gjorde musikterapi, og det, vi kunne også sige, det hjalp ham. Hvis det løsner det noget. Ja, og de vælger den musik, han altid kan lide, sådan fra hvor der kommer med information. Så virkelig, der var lykkes for dem at få guide ham igennem den der kontakt og alt det. Det er øvelser, der skulle hjælpe, ikke? Ja. Ja, det samme også over Parkinson. Ja. Man øver den her gang, så pludselig kommer der noget, der stimulerer. Det er den der med den der i en sko, ja, så går det bare med. Så det brugte det mig også. Ja. Ja. Men det virker. Ja. Ellers nogle observationer? Ja. Jeg tænker i hvert fald, at det der musik, det er noget, vi skal til at bruge til de demenser, det gode, vi har, som er meget udfordrende i forhold til klasse. Der er nogen, som overhovedet ikke vil have knivet i hovedet eller noget, som er sådan. Jeg tænker, at vi kan lave sammen musik. Ja. Bare prøve at starte med måske at nynne en sang, som du selv kender. Og det behøver ikke være med ord heller, men en melodi, som sådan falder godt. Og syng i det toneleje, der er godt for dig, så man har det godt selv med det. Selvfølgelig, hvis man vil spore sig ind, man kan også mærke, at de kender melodien, det vil man hurtigt kunne mærke. Men prøv at ramme ind på et eller andet. Og ellers så er det bare din sang den dag. Altså, prøv at mærke, hvordan når du nynner, hvordan dine bevægelser pludselig bliver mere naturlige. Og så ser man sige før, som jeg tror er så enormt vigtigt, det er den, du bruger på det autentiske. Det er nok en af de bedste ord, jeg kan høre Egerholm, der siger noget. Altså, det er så vigtigt. Fordi jeg skal ikke gå ind og synge sammen, der ikke passer til mig. Altså, det er så vigtigt, at du er autentisk. De mærker, at det ligner det samme. Ja, det er præcis. Og der er mange ting, sådan, når jeg arbejder med mødre og små babyer, der siger, jeg kan ikke synge. Jamen, tænk på din baby har hørt din stemme lige fra 16. første uge også. Du har den smukkeste stemme overhovedet for dit barn. Ja, og det er jo lidt med billeder. Det er de vil høre, de er ikke interesseret, at der skal komme en eller anden operasanger ind i deres stue, vel? Det er jeres stemme, præcis som den lyder. Jeg tænker, at deres musikstil, altså eller hvad de har været vant til at høre, om det er noget kristen musik, eller hvad det er. Jeg tænker sådan noget lidt i baggrunden, om det kunne aflede dem fra nogle ting. Altså, og så hvor de spiller. Hver gang vi hører det, så kan vi så nynne lidt til det, når vi er derinde. Men jeg tænker, at den musik, som de godt kan lide, det vil være rigtig. Det er rigtig godt, at I spørger de pårørende. Altså, det gør jeg også, når jeg kommer på hospice, for mange af dem er så dårlige, at de ikke kan tale. Så spørger jeg, hvis nu, hvad er det for et liv, vi har med at gøre, og hvor kommer vedkommende fra, og en gammel landmand, han plejer at gå i kirke rigtig meget, eller det er der sådan en folkehøjskole. Jeg tænker, har det været sådan mere, hvad hedder det, 413, eller hvor er vi henne, eller hvad kunne det være? Altså, spore sig ind på det. Ja. Jeg tænker lidt baggrundsmusik. Og baggrundsmusik. Når vi snakker om personlig pleje. Ja. Vi har der nogen, som siger, at det er vaner. Altså, måske jeg kunne koble den lidt på. Ja. Om det kunne jeg. Det er et lille anlæg. Altså, der er ikke mange, der har lidt musik på stuen. Men så spiller vi jo måske Radio Limfjord. Vi spiller jo, det er ikke deres musik egentlig. Altså, hvis man ved, så er der jo set der. Ja, det er det.
Ja, det kan jeg virkelig anbefale at gøre. Altså, nu er der en video, vi ikke så, hvor sådan en gammel mand, hvor man har fået det hans musik, hvad det gør. Det er musik helt tilbage fra hans ungdom. Han går lige ind, og han sidder også. Og det har man så fået det frem, fordi man viste, at det lige den musik, han lyttede til. Ikke? Så hvis man kan det er helt utroligt, hvad du får foræret, hvis du gør det. Så hvis det er muligt, spore sig ind på. Finde CD'er, eller finde, ja. Så kan man kan finde en CD, men... det kan man også købe. Pårørende, ja, det kan man nemlig i kælder, eller hvad det hedder, eller ja, altså, man kan sagtens få det. Ja. Jamen, vi har synge julesalmer i hele december måned, når vi går rundt på skolen. Det er altså også... det er mindst lige så godt for personalet som. Ja. Det er og jeg tror, at det er nogen, som måske heller ikke siger så meget, og synger med, og bliver rørt, eller kommer til at græde, eller... Ja. Har du prøvet at bruge det i plejesituationer også, altså med, hvor du går ind på skærm? Nej, men vi har lige haft en dement her for nylig, hvor der var en sygeplejestuderende, der tænkte ved det var så i december, som tænkte, synger de morgensang for mig, stop nu. Så hun, hvad det gjorde, og så prøvede hun faktisk op i den demente, som heller ikke var særlig glad for at blive vasket, og finde noget musik på hendes telefon, og pludselig kunne hun få lov til at vaske hende nogle ting. Ja. Så hun fik virkelig også øjnene op for det. Ja. Og vi har kun haft én klage på, at vi ikke sang godt. Ja, vi lovede, vi sprang hende over. Var det en kommentar mere? Så har vi den selv, der kan udgive. En kommentar mere? Ja, det er. Ja. Jeg tænker, når man synger sammen, så bliver man mere lige. Altså, at vi kommer ind og synger sammen. Så jeg kommer ind som plejer. Vi er sammen i den proces, der hvis vi kommer ind og synger om morgenen, når de har fødselsdag. Så vi bliver på samme niveau alle sammen. Altså, det er den der, det giver tænker, når man også... Det du siger, det er simpelthen så vigtigt. Vi er i hver vores niveau. Vi er sammen på en anden måde. Så essentielt, det du siger, der er meget musikterapeutisk. Det du siger. Og det, altså, det der er ret god til at synge, men at hvis man står inde ved en, og det er ligegyldigt døren er lukket, at man sagtens kan opnå nogle andre ting lige pludselig. Det vil du også prøve, altså hvis jeg gerne, kan man sige, opmuntrer jeg til at prøve det, og det er rigtig nok måske lige lukke døren, hvis selvfølgelig er sådan lidt udstillet, ikke? Så jeg har den der tryghed til at gøre det. Ellers så vil I ikke måske kaste ud i det samme. Men det er præcis så, jeg også, hvad hun sagde, inden der var arbejdet med den ældre der, ikke? Og hun sagde, det er ligesom om de er én person, det sagde hun også virkelig det. Ligesom pludselig smeltede det sammen til, at vi bare ligesom én person. Det du sagde, det med at spille sammen og være fuldstændig i øjenhøjde, det er det, man kan med musikken, ikke? Som du også har med Bøjde. Så derfor er det også respektfuldt, for det er jo ikke noget med, at jeg står der og gør noget. Der faktisk er vi i et møde, et helt autentisk møde. Og så går tingene, det der kan være svært, at man har lyst til at blive vasket. Det bliver lige pludselig sekundært. Ja, det gør det. Faktisk træde i baggrunden, at det skal ske, og så er det selv møde op. Og hvad mener det jeg om? Hvor kender vi det fra? Det med den aktivitet, det vi gør i træde i baggrunden, til fordel for det der møde, vi har der. Det minder, synes jeg, mig om noget. Ja. Hvad? Altså det minder mig om det der med at være sammen med helt små børn og spæde børn, vi også måske skal vaske eller skal skifte, ikke? Ja. At for barnet er det jo fuldstændig ligegyldigt, det med at skulle skiftes, det er jo ikke. Men vi skaber så det her møde, og så træder vi i baggrunden, som du siger, det der egentlig skal ske til fordel for, at der er et møde, et værdifuldt møde på en eller anden måde. Ja. Ja. Mange gange så kan vi godt have en masse aktivitet i gang, eller tilbud, og vi kan gå rundt fra stue til stue. Vil du have med til bankospil, og vil du have med at spille ludo, og nej, det er den ene dårlige undskyldning, eller nej. Men sætter du dig bare ved et bord, måske med en eller to ved bord, og begynder at synge, så pludselig så er bordet, så er der et fuldt hus. Altså, uden at det er noget, du har været ude og opfordret til. Men det ender med, at det er dragende. Altså, og det må jo fordi, det gør noget ved folk, som de godt kan lide. Altså, det er dragende både altså for os fællesskabsoplevelsen, ikke? Og uanset om man kender sammen, eller man skal synge, eller ej, så kommer
så kommer de som regel. Der er jo ikke nogen, der ikke kan lide musik, eller kender nogen, der ikke kan lide musik. Ja, jeg tror, det har er vi. Har vi? Ja, Så er det sagt. Og det er ikke bare... men måske er ikke anderledes musik. Ja, lidt der kommentar, så Jeg synes bare, det er spændende, fordi det kan også godt hænge sammen med noget forventninger, tænker jeg. Her bliver der ikke forventet noget. Det kan man deltage i, uden man forventer noget. Nogle er jo også bevidste om, at der begynder at ske nogle ting. Ikke også? Så det der med, at her kan jeg bare deltage, jeg kan være med, men jeg kan også deltage, selvom jeg ikke er med. Rent musikalt vil jeg bare sidde og bevæge mig lidt, eller bare være. Det er okay, så jeg tænker også det der det rum, hvor man bare kan være. Når det ellers er, altså hvis vi skal til bankospil, eller det kræver noget. Ja, det kræver noget. Jeg havde også i forrige uge, der var solvård, og så var der nærmest skulle jeg hjælpe i bad, og hun jeg fik ved, at hun sagde klar med tænder hele tiden. Så hvor fuld det er koldt. Så begyndte hun at synge, og så begyndte hun at synge med, og så glemte hun. Og det her med at tænde din klar på jeg valgte en sang, jeg formodede, så kunne jeg godt sige. Kan du spille op med en? Ja, det var jeg ved at lære allerede. Jeg kender nok. Skal vi lige bruge den til et eller andet? Man skal aldrig bare være så meget for at synge, fordi hver fugl synger med sit lag, ikke også? Og de ældre, de synes faktisk, det lyder meget fint. Det er også en fejl, så det er måske lidt småt noget, så det hører ikke helt rent. Men de kan jo godt lide grund til, at man synger godt, eller hvad det skal være. det er altså, det er virkelig det, man synes, altså det er, at du kommer ind med din stemme og din øjenkontakt og dine bevægelser, som går ind med borgeren der. Det der betyder noget. Ja. Og det er det med at være autentisk med det, ikke også? Så det er det, der betyder noget. Jeg betyder også det samme som et lille barn, der ikke siger mor, jeg vil gøre det så på et tidspunkt, hvis det kommer op i alderen, men et helt lille barn siger ikke mor, du synger falsk, eller mor, du... Ja. Når man synger, så kan man heller ikke undgå at mærke efter, om det virker. Så vil man helt naturligt stoppe, hvis ikke det virker. Så jeg tror også, man skal være varsom med, hvis man har et sted, hvor det er meget, meget svært at hjælpe en beboer, og så sætte musik på, så skal man være helt vildt observerende. Og jeg tænker, at musik får den modsatte effekt. At når man starter den der CD om morgenen, så ved den godt lige om lidt. Så altså, det kan det jo. Hvis man prøver at høre ret mange gange, altså, der skal man virkelig se med det samme, om det virker det her eller ej. Ja. Men, det kan, men når man synger, så vil man jo stoppe. Det er helt naturligt. Jeg tror ikke, at man vil opdage, at man stopper. Man vil helt naturligt stoppe, hvis det virker. Ja. Jo, med det samme, eller noget, der spænder op, eller noget, der slår af. Ja, du kunne observere med det samme. Jeg har været med til for mange år siden, det kan også blive den beboer, som man kun kunne hjælpe i bad, når man skrålede hønsefødder og gulderød. Ja. Og det virker bare hver gang. Det skal vi også genkende. Nu kommer den sang, og så skal vi vaske. Ja, der skal være fuld spræt på. Ja, fuld spræt. Ja, skal vi prøve at tage en øvelse mere? Og spørgsmålet er, om det skal være, når man prøver at sidde og... Jeg bliver taget teskeer med, altså ved at sidde og spise. Ja, så vil også have det fødeskubbslag på. Så I kan vælge, skal vi have en spisesituation? Det var godt. Eller skal vi have en vaskesituation, eller hvad?
det ikke rigtigt? Det er virkelig det. Jeg prøver at gøre. Så fornemmer jeg det. Så forbinder jeg det med et barn, der skal have noget, hvis man skal synge. Jeg tror, at de skal være meget, meget til det. Ja, det skal meget. Ja. Det er jo også kun der, hvor man måske oplever, at en spisesituation på en eller anden måde er altså vanskelig. Og hvis ikke den er det, så behøver vi ikke at gå. Men har I en situation, hvor I skal faktisk hjælpe med at spise? Eller er det bare nu? En eller anden. Også nogle gange bare en spejling. Ja, du sidder over for at spise, så du ved, at du kan få det. Det er det, det skal. Ja. Det er måske lige så tit det. Ja. Når man bare sidder og så fungerer den der spejling, ikke? Man selv sidder og spiser sammen med, og gør I nu, hvor det er på stuen. Og så den sidder alene og spiser, hvor det ikke fungerer ude i stuen, og så sidder I sammen over for vedkommende og spiser samtidig. Ja. Det er jo også, minder jo egentlig også om barnet, ikke? Altså, hvis familien spiser, så er det nemmere for barnet også at spise samtidig med, ikke? Ja, nu vil jeg godt tænke mig her til sidst, vi laver en, hvor vi prøver det her med håndmassage, altså det her med berøring. Jeg ved godt, det er fuldstændig ret let med det intim, så jeg er ikke specielt at træde ind over den grænse, men jeg synes på den anden side, vi skal prøve at blive mere modige til at gøre det, som fornemme, hvad der er. Måske kan I gøre det, at I prøver at skifte. Nu tager jeg en sang, der er den gamle partner, og så prøver vi at skifte det undervejs, så vi prøver både det, og hvad den der prøver med sådan en forsigtig håndmassage og skabe kontakt, og så prøver at spille et instrument over, I kender rigtig godt. Prøv at prøve ind i kroppen på en af jeres instrumenter forover, hvor der ligesom er lukket ned, eller hvor der er den der opspændshed. Kan I prøve det? Så prøv som den, der er borgeren, suge ind i kroppen på en borger, I kender godt. Og så lege lidt med det der med at være i det der opskaldede, eller det her snakke og lukkede tilbage. Og så den, der sidder på ved hjælp af sådan en forsigtig håndmassage. Og så kan I skifte undervejs. Prøv at søge med, hvis I kender sangen, eller lyt med. Prøv at lytte med.
Syng endelig med, nyn med, og jeg ser for mig uden trist og kolder på. Husker jeg den gamle gang, og de ting, han skulle på. Selvom stråle og slemme, og den sang mig selv at glemme, jeg har hørt det gang på gang. Kan I fortælle både en, der har, altså for eksempel har jeg begge positioner, det med at give sådan strøget på hånden, og kun den her håndestat, og det at gøre det, og det at observere. Kan vi få lidt forskellige tilbagemeldinger? Hvad har du lyst til at fortælle? Det så godt ud i hvert fald. Det synes jeg var rigtig, rigtig intens. Altså inde i åndenforholdet, det er knap så tæt på. Men inde i hånden, det er faktisk meget tæt på. Og hvad kunne fordele ulempe være det med at være tæt på og knap så tæt på? Jeg tænker, at den der intimsfære, som man overskrider, det er jo det, der er bevidst. Ja, at man, hvis man bruger hånd på ryggen, så er det mindre intimt, ikke? Hvor hun på video var helt inde og kunne gøre det her. Ja, det er sjældent, vi skal passe på med det, ikke? Fordi det virker mere intimt, det er at stryge på hånd og ryggen. Ja. Flere observationer. Jeg synes, man skal tænke på, at man ikke gør for lidt, altså, så det kommer til at kildre lidt for meget. Altså, det bliver lidt ubehageligt. Du skal turde tage ved, så man kan mærke. Ja, råd i forskellige, både det man tager ved, og der ja, rigtigt. Ja. Og der er jeg jo så nødt til at sige det modsatte. Jeg havde så et par gipsplade fingre herovre, så jeg trykkede lidt for hårdt. Så det er jo igen individuelt. Ja. Det er rigtigt. Ja, det er også det er også autentisk over jer. Og hør, der var noget hernede. Jeg synes, det virker mere naturligt, at der er musik, og så alle til fat i min hånd i forhold til, hvis hun har gjort det uden musik. Ja, netop. Så er det en situation. Og det er jo egentlig interessant. Hvorfor gør det det på dig? Hvorfor? Det er interessant, at det virker mere naturligt, ja. Selvom jeg kan godt finde på det uden musik i orden, men lige sådan, jeg synes, det var meget naturligt med musik. Ja, det er rigtig fint, ja. Nu er jeg jo en mand, der ikke danser, så jeg danser jo med alle eje mænd. Ja, på danslivet. Men jeg kan godt mærke, at jeg er jo danser med mænd, og det er mænd, jeg kender godt, og det er mænd, jeg kender mindre godt. Det er sådan set livet med. Så snart musikken, så er det unaturligt, at jeg skal stå der og holde ham i hånden. Er det ikke interessant? Og lidt op med ham her og der. Musikken, så går i gang igen, og vi er enige om, at vi to danser mere. Så er det ligesom at tuge, og de står der og holder hjem. Det siger jo nok med hjem med. Det slår mig lige, at der er jeg sit i den der. Det ved jeg lige. Ja, men det er op til en dansk så står man pludselig, det var et Poul, så har jeg nok bare bevæget sig og holdt min hånd. Jeg tænker, så må jeg jo det. Men det er ikke interessant, ja. Det er skide godt. Og hvis du
stå med sådan en fremmed mand helt tæt på. Ja. Ja. Og ellers på dansk, pludselig er det Ja. naturligt. Nej, det var bare, Ja, det er det. Super, der er så ikke, det er naturligt. Ja, så lige et klart kommentar. Jeg har arbejdet rigtig meget med taktil i forhold til mit andet arbejde, og der har jeg egentlig sådan et rigtig godt eksempel på de beboere, der både altså, lider meget af angst, og hvor man arbejder med, men også borgere, som er halvsidigt lammet på en eller anden form. At det der med at få lidt genfølgelighed, altså i fingrene igen, selvom det. Og der har jeg været med til, at vi sad med en dame, der var døende. Og så satte vi den musik på, vi plejede at bruge til hende hver morgen for at løsne op for hendes arme og hendes ben. Så det gav hende sådan en helt, hun var sådan en meget urolig person, som, altså i sådan hendes, altså, men det der med at få lov at dø, hvor hun kunne ikke høre til musikken samtidig med, at vi lavede det der strøm, som hun kendte. Det gjorde, at hun fik sådan en helt afslappet død. Altså vi var bange for, at hun fik en anstrengende død. Så det har vi brugt rigtig meget. Ja, og er det en dejlig observation. Jeg tænker, hvad er det for 2 sanser, når vi snakker sanser generelt? Hvad er det 2 sanser, der er det vigtigste? Eller, altså i plejen og i omsorgen. Dem, der er både de første sanser og de sidste, jeg tror, det er den taktile, og så er det hørelsen. Altså de 2 sanser, der er så vigtige, at vi går hånd i hånd, når vi laver det, vi gør lige nu. Altså taktil, det er tidligt, det kan også, altså meget, meget spæd og meget tidlig sans og hørelsen, og det er også det sidste. Og er vigtigt til det sidste, er jo igennem berøring, føler jeg mig rørt ved, og det rører mig. Ikke? Og så bruge stemmen, altså musikken i stemmen, eller sang og musik, de to sanser sammen. Nå så langt, og det til det aller sidste, som du siger. Så naturligt at sidde med hånden i en løb, for det drømmer man ikke gøre det. Og det er også naturligt, at vi går ind og bruger stemmen, altså og sangen, melodien, løben. Så det er 2 sanser, der går så fint hånd i hånd. Og altså, ja, det jeg synes, der var fantastisk, var det, hvis det bliver naturligt for jer at gå ind på stuen og bruge de her 2 sanser. Og så er det rigtigt, I skal regulere igennem. Nogle gange er det fast, og nogle gange er det blide, og nogle gange er det bare lige hånden der. Og nogle gange er det musik fra en afstand, og nogle gange er det bare lige en forsigtig nynne. Altså, men det er det, der er det vigtigste. Det vigtigste er, at I tør at gå ind og prøve at bruge de her 2 sanser. Men når man gør, altså giver han sagde det, så observerer det jo også samtidig med, så du kan jo egentlig hurtigt se, om det er hjemme. Altså, det synes jeg i hvert fald. Så se på det. Ja, ja. Men jeg, altså, der hvor jeg var på Norske var der, altså, hun fik også sådan nogle forskrækninger. Så lyde, hvor jeg tænkte, hvor skulle jeg stoppe? Ja, det skulle jeg egentlig, jeg skulle bare sidde. Ja, altså ikke lade mig sådan skrække af det. Men hvis man går med det, og så, okay, hvad sker der lige nu? Og så heller ikke lade mig afskrække af det. Det var noget, jeg observerede, hvor jeg sådan tænkte, nej, nu har jeg gået for meget, nu må jeg hellere slutte for i dag, og vi ses en anden gang. Den turde blive ved hende, og da hende kom med hendes lyde, og sige, ja, stille og roligt, så finde tilbage. Så sad måske bare lige, så stoppede jeg sangen lidt, og så sad måske bare lige røgte i hænder eller et eller andet, og så kom vi ind igen, så det sådan, ja, ikke lade sig afskrække af lydene heller. Så, når der ikke er så mange måder at prøve at sige noget på i virkeligheden, ikke bare de forstår. Ja. Jeg tænker tit, så er det også svært at være stille. Altså, man synes hele tiden, at man skal fylde rummet med snak. Hvis man sidder der, og så er mere legalt og med musik, og ikke behøver skal man sige ting, der det behøver vi sagt. Der skal bare være ro. Men den ro kan være svær at være i, at man synes, man skal spille noget. Så kan man sætte noget godt musik på, og så er der harmoni og fred. Du tænker på det, du siger, det er også, hvis nu man snakker, og vedkommende ikke rigtig kan se mening med ordene eller forstå. Ja, altså, så er musikken, den vil du skal bare forstå. Altså ord. musik kan vi altid forstå. Det er et sprog, som alle forstår, ikke? Ja. Det vil sige, at vi kan gå ind og skabe en ro, hvor en masse ord og snakke, måske virkelig også kan nogle gange. Hvor man forventer noget, at få noget tilbage. Altså, det er nødvendigt. Her hører vi musik, og der er harmoni i det. Ja. I borgeret er det ikke også. Og det er både dig og borgeren, der bliver borgeret af det. Så kan det godt. Så kan det ikke være ord. Og tale. Ja.
Ja, altså jeg tænker egentlig ikke, at jeg har så meget. Altså det jeg havde tænkt, det var, at I ville ligesom lige igen, som 3 snakke sammen, hvad er udfordringen, hvad har I lyst til at gøre, og hvad kunne jeres spørgsmål være, og lige tage sådan en lille snak på det, og så lige samle op på de dele, om du kunne gøre det. Så lidt helt konkret i jeres hverdag. Altså hvad vi tager en snak om, hvad kunne I få lyst til at gøre, og hvad kunne I have nogle spørgsmål til, og hvad kunne jeres forbehold være? Kunne man gøre det? Hvad synes I? Det var meget tid, jeg har tilbage. 9 minutter? Er du ikke? Sådan bare lige, okay, et par minutter. Men det er godt, jeg synes, det er vigtigt, at vi får samlet op. I form, hvad der kunne være spørgsmål, eller udfordringer og forbehold. Yes. Ja, skal vi samle lidt op? Og lige sådan høre lidt, hvad I blev inspireret til, hvad har I fået lyst til at gøre, og hvad kunne sådan være nogle forbehold og nogle spørgsmål. Så det er det, jeg synes kunne være interessant at høre. Noget inspiration til noget, I har lyst til at gå hjem og gøre, eller gå hen og gøre, og nogle forbehold og nogle udfordringer. Sådan lidt af hvert. Ja? Ja, det er fordi, jeg er nogle fast netværk, der fokuserer mig på de 2 figurer, vi har, hvor det en, der ligger og rocker hele nat, og en, der går rundt og rocker om ihjel og sådan noget. Det kunne godt hele nat igennem, men derfor jeg møder op i det, fordi jeg synes, det kunne jeg måske tage med hjemme til mig selv og bruge den her faglighed, der jeg sidder og lytter og forskellige kommer med, kan bruge på det her. Og det giver mig lidt det her, fordi jeg har ikke så meget erfaring omkring det der berøring, fordi for mig det skal være nogen, jeg virkelig kender og holder af. Det er den der intime zone, det er jeg ikke så god til. Men det er jo vigtigt, at det er at bruge. Hvis du tænker på, hvordan du og jeg for eksempel lige nu snakker, det vil sige, vi kommer tæt på hinanden gennem ord lige nu, ikke? Ja. Du kommer tæt på mig, og du fortæller noget, og jeg kan komme tæt på dig i ord, men hvis ikke der er den her gennem ordene mulighed, og er det vigtigt, at vi tør at bruge kroppen. Kan I se det? Ja. For ellers er det jo, at vi virkelig er i fare for at have nogle af vores borgere blive meget isoleret og alene. Vi kommer ikke igennem med deres behov for at kommunikere, når kommunikation ikke er der med ord. Så det er virkelig vigtigt, at vi tør finde ud af på en eller anden måde. Ja, og der er kun af, at der er en, der vildt gerne sidder, men vi rører den i hånden, så falder den til ro. Men så en, der måske der går rundt i nødene, men når jeg ikke er der, så når jeg er der hos hende, så sidder vi og drikker kaffe, eller drikker vand, eller hvad nu, så hun er faldet til ro. Men så længe jeg kommer op ovenpå, så går hun rundt og råber. Og fordi jeg er væk, og det er svært, den der, men så nogen som lige snakker om, hvordan jeg skal min tid på, så prioriterer lidt, at måske der finder lidt ro, fordi jeg bliver også fokuseret på det her, og bliver urolig. Du bliver også urolig, ikke? Ja, og så hun kan mærke på mig, at det var det her, jeg gjorde det ikke 100%. Og det kan jeg også selv bemærke, den der afmagthed og min grænse, det tid der, at jeg ikke kunne være væk et sted. Ja, det kunne mærke. Men jeg er meget sådan, vi finder ud af, og hvordan det kunne lykkes for mig, bare kunne afhjælpe de 2 figurer lidt, og lidt mere roligt. Fordi man har ondt af dem, de ligger der, og jeg forsøger at tage dem op. Men det virker heller ikke, når jeg gik derfra, så op. Ja, det er måske ikke en særlig lang tid, ikke? Ja. Vi skal være i det lille øjeblik, så vi virkelig være der 100%. Ja, lige for vi kan mærke, om vi er til stede eller ej, ikke? Ja. Men jeg tror nok, jeg skal lige forsøge at bruge det her. Som interessant. Er der nogen, der har nogle kommentarer til det her, nogle indfald, nogle idéer, så skal jeg også så godt i. Der er mange kommentarer. Skal vi lige bare tage en rundt? Og så kan vi sådan snakke lidt om det der med, at det gør også, at man sådan går hjem og tænker og forholder sig til sig selv. Fordi en ting er jo at lære dem, en anden ting er, hvordan man så vil bruge det, når man står der. Så det er også det der med at få det omsat til virkelighed. Fordi det her, det lyder jo fint og fantastisk og dejligt og en god idé. Men hvordan er det så også, at man kommer dertil, hvor man faktisk går ud og udøver det. Så jeg tror, det handler meget om, at vi snakker om, at man sådan finder sig selv i det.
hvor kan jeg være med? Er jeg den, der synger? Er jeg den, der nynner? Er jeg den, der berører på en anden måde med bevægelser? Eller hvor er jeg selv den lille? Fordi hvis man ikke har sig selv med, som der også blev sagt, så flytter man ikke noget, eller gør noget andet, end det kommer til at blive valgt og dumt. Det er du er fuldstændig ret. Altså hvad man hver især går hjem og tænker over, hvordan kan jeg så bruge til det her? Og hvor har jeg brug for lidt måske at drøfte med en kollega? Hvordan kan jeg gå det af, eller hvad du tænker dig? Og så prøve at lege lidt med det, også med sine erfaringer på en eller anden måde, fordi vi er ligesom enige om, det er faktisk de her to sanser, ikke det taktile og hørelsen, og berøring og bevægelse, ikke også? Altså vi kan gå ind og prøve lidt, der kan være, at du mere til det med bevægelse, måske noget. Men tænk bare på, når du begynder at bevæge, så garanteret gør du det rytmisk. Det vil sige, så har du fat i musikken. Du vil ikke bevæge sådan, du gør det på en eller anden måde, noget rytmisk. Så er du allerede inde i det musiske, bare på en anden måde, end måske at synge en sang. Men jeg tror, det er vigtigt at tage det skridt til at ture og prøve lidt forsigtigt. Du skal også derhjemme, når du står og skræller kartofler. Altså prøv at se, hvordan er det egentlig? Brug musik, altså brug. Men også bare at stille sig selv det her spørgsmål. Det er godt, at man kan inden for en enkelt beboer. Der vil være meget naturligt, men for den næste vil det ikke nødvendigvis være det. Og hvad er det så der i mig, der gør, at det er naturligt det ene sted, og ikke det andet sted? Altså jeg tænker så meget selvreflektion i det her. Ja, det er helt bestemt. Ja. Hvad er det? Og har du en idé om, hvad det gør, at det ved nogen føles mere naturligt, og andre ikke føles naturligt? Det er også der, man lige kan finde den til sammen, ikke? Altså, ja, det er det. Kemi, altså, det er jo det, det er det, ja. Er der lige, og det er den der dans imellem os. Men det er jo det, som de ældre har, altså afhængige af. Det kan skabe den der dans imellem os. Om det så er måden, vi smiler til hinanden på, eller taler. Nogen kan jo sagtens tale, og der er ikke brug for, at vi skal synge med dem. Men der skal faktisk være den der dans. Altså for at man føler sig mødt og respekteret og forstået og bliver glad indvendigt. Der er faktisk afhængig af, at vi kan danse sammen i vores øjne også. Og nu skal vi virkelig ind og prøve at danse sammen rigtigt. Det er jo faktisk det, vi gør, for at gøre med vores stemmer, vores nærvær og vores måder. Det er jo, at vi prøver faktisk at skabe sådan en slags dans. Ja. Er der så også lige en kommentar på? Altså, der er næsten en klaver alle steder. Og dem, der kan spille på sådan her, de kan sådan lynhurtigt skærpe en stemme og sætte sig ned ved et klaver. Jeg kan også spille lidt guitar. Og jeg har også samtidig haft den med på armen, men det blev sådan noget mere planlån noget. Hvor jeg tænkte, om man kunne finde en gammel brugt guitar. Og så den var i huset, så man en gang imellem lige kunne gribe de der spontanitet, de der øjeblikke, og tage den guitar frem. Altså, det behøver jo ikke være fancy i løg, altså bare den stemme, så er det fuldstændig lige måde, hvordan den næste så ser ud. Men man kunne skabe lidt med det, når man har nogle instrumenter. Og der er nogle naturligvis, det er meget grænseoverskridende at synge, men kan man så spille på det, man tænker, så er mange gange, man kan komme igennem med det. Og det hvad vil være naturligt for dig, eller hvad vil være naturligt for dig at gøre, hvis det var? Var det at spille? Eller var det jamen altså, nu er jeg så, jeg kunne nok spille guitar en mange år, men så står jeg for det ikke i hården. Så kan jeg godt mærke, at det kommer til mig igen. Altså, og de er jo ligeglade med, om jeg glemmer en akkord til, at lige får skiftet i til. Du får skabt noget. Ja. Men du skal så ikke til ryggen. Ja, det er naturligt for dig at synge. Ja. Og vi har nemlig også lige snart om, vi har en borger, og vi har prøvet stort set alt. Hun græder, og hun råber, og hun klager, og hun nærmest skriger, så vi kan høre det ud på gangen. Og det er, når vi er ved hende, det er, når vi skal vaske hende, det er, når vi rører ved hende, det er, når vi ikke rører ved hende. Vi har prøvet med læger og smerteplaster og piller og alt muligt, massage, og der er ikke rigtig en effekt i nogle ting. Og så er det til sidst noget af, at vi måske må prøve at enten synge under morgenplejen, eller bare stå og nynne lidt. Jeg vil hurtigt få en fornemmelse over, om du er nøje. Ja. Måske er noget i hendes nervesystem, også ja. Du meget, meget hurtigt kunne se. Vi har lidt mistanke om, at det er fysisk smerte, men det er mere på den psykiske. Ja. Så det var sådan det umiddelbart, at jeg tænkte, at jeg kunne gå hjem og bruge sådan ret konkret. Ja, virker det her, eller er det i de børn, vi skal tænke. Og så prøv nogle gange, ikke op i første gang. Ja. Det prøver det af, ja, det lyder, det var rigtig interessant. Og hvis det så er noget, jeg fornemmer, at hun egentlig godt kan lide, nu tror jeg,
at hun kan helt give udtryk for, hvor musik hun gerne vil have. Så kunne man spørge på, hvor er det for en genre, vi skal over i her. Var der en, du så lige kendte? Ja. Så lige prøve at bare nynne den, så se, hvad der sker, fordi hun er jo, det lyder som hun er forvirret og er utryg. Altså umiddelbart, det er også angst, utryghed og et eller andet spændt op. Og hun er jo lige så stiv som en bræt. Ja. Altså, og det er jo svært at vaske og samarbejde og få det til at glide, når et menneske er så stivt. Og så bliver det sådan, hun føler, at det er overgreb. Ja, det er altså, og hun tænker, gå væk med jer. Altså, hun er så lidt interesseret i os. Det kunne godt være, at hun kunne fange hende lidt på den måde. Så kommer du væk af en anden dør, ikke også? Ja. Meget, meget interessant. Men, prøv at gøre det erfaring, i hvert fald. Og så fortæl de andre, hvordan det går. Det er så spændende at høre fra de andre også. Ja. Julia, klokken er 4. Ja. Sidste kommentar med inspiration og spørgsmål. Skal vi godt lige nå det lige par, hvis der er nogen. Ja. Jamen, så jeg håber, I er inspireret og får lyst til at prøve nogle ting. Og jeg kan også få nogle gode inspirationer til at snakke videre. Husk de 2 sanser. Ja. Jeg kan jo sende de der slides til jer, hvis I vil sidde og læse dem. Og det kunne være fint. Så kan vi jo selv tage videoen. Også I kan se de video nemlig. Ja. Det synes jeg også. Ja, se dem igen lige. Der er nogle. Ja. Er det bare det for i dag?